Tiden mellem jul og nytår er en mulighed for refleksion og eftertanke. En ny begyndelse. Nye udfordringer. Alvorlige udfordringer. Jeg ved godt, at det for tiden kun er cirka en del af de danske vælgere, som planlægger at stemme på Dansk Folkeparti. Men det, jeg vil sige til jer i dag, er ikke bare en opfordring til at stemme ved næste folketingsvalg. Der er andet her til lands end partipolitik. Noget, der er større og som binder os sammen som danskere vort folkestyre. Jeg står her i Folketingssalen. Respekten for vores grundlov, vort lands selvstændighed, vores frihed, både som folk og som individ. Alt det er hævet over det daglige politiske. Det burde fagne os som et folk. Når jeg nævner det her i dag, så er det fordi vores grundlæggende værdier er truet. Vi undergår det, jeg vil kalde et civiliseret statskup. Ikke et angreb, som vi før i historien har set det med vold og magt, men et statskup begået med traktater og endda med pennen ført af vores egne folkevalgte. Det jeg for tre år siden drog til Bruxelles, var jeg skeptisk. I dag er min skepsis erstattet af en dybfølt bekymring. De fleste danskere ønsker, at vi i Europa skal forsøge at håndtere fælles udfordringer. Og det ønske deler jeg. Men det, der i øjeblikket foregår i Bruxelles, er meget, meget mere. Det er en konsekvent bestræbelse på at tømme vores lande for demokratisk magt. Ikke siden romerriget har så meget magt været placeret på så få hænder, som det i dag er i Bruxelles. Europas befolkninger er koblet fuldstændig af. Og det bør bekymre. Europolitikken har bragt Sydeuropas økonomi i ruiner. Vi ser optøjer, der minder om borgerkrige, elendighed, fattigdom, arbejdsløshed, som spreder sig, og med den, der følger splittelse, håbløshed og desperation. Og desperate mennesker gør desperate ting. I Bruxelles, der tror man, at fejltagelserne kan rettes med, at man sender flere penge og mere magt til EU. Senest har vi set kravet om en egentlig bankunion, hvor vores danske banker skal betale for sydeuropæiske krak, og hvor det er den europæiske centralbank, der skal afgøre, hvem der må drive bank i Danmark. Naturligvis har det danske banktilsyn ikke været perfekt. Men hvem siger, at EU's bliver bedre? Der er en dyb splittelse i eurozonen om, hvilken politik der skal føres. Vores naboland Sverige har valgt at stå helt udenfor. Storbritannien lige så. Hvorfor skal Danmark så partout hastes med på dette tog. Bankunionen er nemlig kun første skridt. Alle ved, at den vil være værdiløs uden en egentlig finansunion. Fælles styring af finanspolitikken, pensionsforhold, uddannelser, skatter og meget mere, det er det, der venter. Og lande, der ikke retter ind, de skal idømmes bøder. Bøderne, de skal udstedes af folk, der hverken er valgt eller kan stilles til regnskab. Det er opskriften på katastrofe. Jeg frygter derfor for Europas fremtid. Danske politikere påstår, at EU blot vil være et praktisk samarbejde. Men de lyver. Barroso og Rompøje har klart sagt, at målet er en egentlig federation. Vores egen statsminister erklærede for nylig, at Danmark er det 18. medlem af euroen kan man forestille sig nogen større foragt fra en statsminister, end at afvise selve danskernes nej til den fælles valuta. Men regeringens er desværre en lang liste over svigtede løfter. Hvorfor skulle vi kunne stole på Helle Smits ministerhold i EU-spørgsmål, når vi ikke har kunne stole på dem her i Danmark? Hvordan kan vi stole på en regering, hvis færre løsning forsvandt som duk for solen? Hvordan kan vi stole på en regering, som lovede vækst i 2013, men nu leverer det modsatte? I alle økonomiske spørgsmål har regeringen fejlet. Og nu vil den lokke os med i en bankunion. Jeg vil ikke lægge et eneste lod hos Torning, Vestager og Korridon. En ting er dog løgnen og foragten. Noget andet er, at vi som danskere ikke længere har indflydelse på, hvem der bestemmer i Danmark. EU-partierne her på Christiansborg, de vil utvivlsomt i løbet af det kommende år meddele, at den her nye bankunion, den overfører ikke ny suverænitet til EU. For så behøver de ikke holde folkeafstemning. Og de vil støtte sig på Justitsministeriets jurister, som altid er klar til at tolke grundloven i EU's favør. Men lad mig lige minde om, at højesteret i flere omgange har dømt de selv samme jurister for at tage fejl. Så hvorfor ikke spørge danskerne? Danmark har tiltrådt en EU-traktat, Lissabon-traktaten. Men dens formuleringer er brede, så de kan fortolkes i alle retninger. Og virkeligheden er, at ingen af Justitsministeriets jurister eller Christiansborgs politikere, der ellers har stemt ja, har den fjerneste idé om, hvor meget magt, der reelt er overdraget til EU. Og det værste er, at det behøver de heller ikke vide. For traktaten har nemlig overladt det spørgsmål til EU-domstolen. Vi har altså overdraget EU-retten til selv at afgøre, hvor grænserne for EU's magt de går. Det er det, der får mig til at bruge udtrykket et civiliseret statskup. Og det er på tide, at vi siger fra, ikke bare som medlemmer af Dansk Folkeparti eller af Enhedslisten eller et andet EU-kritisk parti, men som borgere i et demokrati. Vi må insistere på at blive spurgt til råds, inden vores politiske institutioner bliver pansat til fremmede landes politikere, embedsfolk eller dommere. Vi kan jo være uenige om alt. Om velfærdspolitikken, udlændingepolitikken, øh, retspolitikken og udenrigsforhold osv. Men hvordan skulle den uenighed give mening, hvis vi ikke er fælles om vores demokrati? Om vores grundlov? Hvordan skulle uenigheden kunne bære frugt ud i debat og fælles løsninger, hvis vi ikke selv må bestemme? Dette grundlæggende spørgsmål håber jeg, at du vil bruge bare lidt af din tid i det kommende år til at tænke over, hvilket Europa ønsker vi at leve i, og hvilket demokrati ønsker vi at give videre til næste generation. De spørgsmål, de kræver svar og omtanke. Jeg ønsker alle et godt nyt år.